første gang, ikke? Så udmærket. Gå ud i gang. Nu skal I holde ledespidsen gang, og så tager den frem. Jeg vil gerne tage det væk, fordi I slår den. Ja. Det kunne vi gerne. Sådan. Takker igen. Ja. Kom. Udmærket så op. Gå ned i midten. Bagfart, det er så ganske udmærket. Og der vil den igen. Lige. Ja, volde til venstre. Og igen op foran, lige ud og lige tangere hovfladen. Ja. Mangler lige 20 cm. Op foran. Lukker volden, og det du lukker volden, så presser du dem ved siden, uden at åbne for meget. Ja. Bedre.